Hej alle sammen, DK Gamers her, og nu laver vi så en ny video med Modern Warfare 3 online gameplay. I dag spiller jeg så Domination på Underground. Jeg spiller ret meget Domination. Jeg har lavet ret mange gameplays med Domination, men altså lige nu så vil jeg begynde med min Type 95, som jeg har fået i guld. Lige fået i guld faktisk, og jeg har også fået MP7 i guld, og ja. Det går bare ret godt med at få guld gold guns. I dag der fik jeg altså kun min recon drone og min airdrop trap, på grund af at jeg kom ind i kampen, kan man sige. Og der fik jeg fik ikke rigtig mange kills. Jeg fik et par kills, og det gik okay. Men det var ikke det bedste jeg lavede. Så jeg blev også dræbt et par gange, så det gik ikke så godt. Men jeg blev rimelig sur, kan man sige, men jeg tænkte bare på, at nu hvor vi har begyndt at lave online gameplays, så kunne vi da godt tænke os at lave nogle flere online gameplays. Og så for eksempel her, så er der en, der tager mig bagfra. Det var ikke så fedt, ellers så tror jeg nok, jeg havde fået ham der, der stod dernede. Men ja, men ellers jeg synes det gik meget godt. Og jeg håber I kan lide vores videoer stadigvæk. Og jeg vil også begynde at lave sådan en video med hvordan man får MOA. Jeg har ikke fået MOA endnu, men det vil jeg rigtig gerne prøve. Jeg har jo set det på gameplays. Jeg vil også råde jer til at kigge på en som hedder Team Martin, eller TMARTN. Så kan I nok høre hvad det er. Så nu er der også en, der tager mig her. Det var også lidt irriterende, jeg så ham ikke. Men så får jeg så en med min airdrop trap, så det var okay. Så kan jeg så også en granat her. Og, men som I hører, så grunden til at jeg ikke fik en escort airdrop var altså på grund af at jeg ikke var med i kampen fra start af. Så det gik ikke så godt. Og nu dør jeg så også lige her om lidt, så kommer jeg ind hen og op ad trappen, og så dør jeg desværre. Men altså, alligevel, jeg håber I kan lide vores videoer. Jeg vil prøve at gå efter Moab, altså det er meget svært. Jeg skal virkelig tage mig sammen, jeg skal lære noget. Og så, og så tror jeg så er der måske en lille mulighed for, at jeg kan lære det. Men lige nu, så skal jeg bare øve mig, og prøve at se, hvad jeg kan. Så her der får jeg faktisk et par kills. Der får jeg så et par kills der. Så er lige min MP9 Akimbo frem der. Og jeg hopper frem der, så får jeg bare headshot. Og så er så også en anden, der kommer der. Og jeg ved ikke, hvor han går. Og så dør han. Der er en af mine venner, som dræber ham. Og så tager jeg lige ham der. Så har jeg så recon drone. Og så har jeg så min recon drone. Recon drone, det er virkelig bare en af mine yndlings, ting. Det er virkelig bare det fedeste, der findes. Det er virkelig nice. Jeg kan helt vildt godt lide det. Recon drone, der hvor du flyver rundt med sådan en lille helikopter, og så tagger du simpelthen de andre. Og den måde du tagger dem på, det er sådan, at de kommer op på dine radar hele tiden, så du bare sådan kan se dem. Men det er ikke hele tiden, det er begrænset tidsperiode, eller det er ikke så lang tid, men det er meget fedt alligevel, og så får du, og så når du tagger dem, så får du selvfølgelig XP på det. Så hvis du gerne vil have rigtig meget XP, så vil jeg råde jer til at bruge recon drone. I får både XP at tagge dem, og I får XP, hvis der er nogle andre, der dræber dem, når du har tagget dem. Så det vil sige, at du får tag assist. Så her der var min controller lidt handy, så der fik jeg ham. Men ja. Måden styrer det på, det er RB og LB, som du skal bare trykke på Xbox. Jeg kan ikke lige huske det på PS3, men altså whatever. Og så det er sådan om at få den højt op eller ned, og så vil den måde styre den på, din mand på, eller ham der løber rundt. Sådan styrer du bare din, recon drone. Og så er der en, der får mig her med Type 95. Sjovt nok, men ja. Type 95, det er helt klart en af mine yndlingsvåben. Det er 3 round burst, eller også er det 2 round burst, jeg kan ikke huske det. Men det er i hvert fald en rigtig fed en. Det er jo ligesom sådan en slags sniper på en måde. Altså den er virkelig bare nice. Den er rigtig fed.
Og det som jeg synes, der er noget af det fedeste ved den, det er, at du vil altid på... Altså, nu skyder jeg ikke så præcist, men det er virkelig sådan en bad boy gun, kan man sige, fordi den er bare... Altså, du kan sagtens dræbe dem i et burst. Det har jeg gjort masser af gange. For eksempel der. Og hvad hedder det? Ja, det er sådan... jeg kan rigtig godt lide det. Så nu er vi så oppe på 5 minutter og 40 sekunder. Og her så bliver jeg også bare her. Jeg har ham der Type 95 guy der. Men altså... Ja, det gik nok ikke så godt. Men altså... Og så tager han dem også. Det dårlige ved Type 95, det er, når du har skudt en gang. Det er et meget præcist våben, så det betyder, at du skal virkelig bare have dem i et burst. Og hvad det vil sige at få dem i et burst, det er... Du skal enten bruge rapid fire på, rapid fire attachments, som jeg bruger, og silencer. Jeg bruger rapid fire og silencer på. Det er nok min yndlings. Men altså, der er mange andre ting, du kan bruge. Jeg bruger også red dot sight nogle gange. Det passer lige til. Det er rigtig godt også. Så ja, jeg håber I kan lide den her video. Den er nok ikke sådan så lang, nok heller ikke det mest professionelle gameplay, men altså håber jeg alligevel godt kunne lide videoen. Og jeg vil lige ved få ham her, men ja. Håber I kunne lide videoen alligevel, og håber at I igen ser vores videoer. Ja, hej.